Først så tænder vi laseren, gør vi her. Så tænder vi kompressoren. Det gør vi her. Så lægger vi materiale. Skub det helt op i hjørnet. Sådan. Luk lågen. Så skal vi indlæse vores fil. Så skal vi trykke udskriv. Og trykke udskriv. Så skal vi lige have laseren startet op her, og så skal vi have trykket autofokus. Så vi kigger lige, hvor står vores laser. Den står her. Hvis den står for et hul, så skal vi flytte den lidt, og det kan vi gøre med joysticket her. Så trykker jeg lige her på joystick, tager håndtaget her, og så flytter jeg til den står ud for noget træ. Trykker done. Og så skal jeg have trykket den her for fokusering. Her skal vi altså måle fladetypen, så jeg trykker autofokus. Så har jeg indstillet det korrekt, så trykker jeg done. Så skal vi have indstillet vores skærområde. Så filen er uploadet her, og den har fundet ud af, at det der er rødt, det skal engraves, og det der er sort, det står custom engraves. Det skal vi lave op. Så vi starter med den røde del. Engrave, det er gravering, og det sætter vi typisk til 50 i speed, det skal sidde til 20, og power, det sætter vi til 50. Sådan. Ja. Så skal vi ned og have vores skæring, og det tager vi her. Det er den her. Den skal sættes til vektor, fordi det er en skæring, og så skal vi ned og have sat indstillingerne for skæring. Og den har vi her. Så vi siger speed, den skal altså ned og stå på omkring de 10. Power, den skal helt op på 100. Sådan. Og nu er det sådan set bare tilbage, at vi skal have placeret vores skærefil her på bordet. Så hvis jeg trykker her to fit, så vi kunne se, at min skærefil, den ligger altså uden for rammen. Den ligger nede i en hjørne af den her fil. Så jeg klikker lige her på min skæring, højre klikker og vælger cut. Og så trykker jeg to table, vælger et område her, højre klikker og siger paste. Så kommer min skærefil til at ligge, hvor den skal, og så kan jeg så vælge ved at flytte den her rundt sådan og sige, jamen der er der plads her, kan jeg se. Og tilbage er der egentlig at trykke print. Gør jeg herover. Så skal jeg kontrollere, at filteret er tændt. Og herover der kan I så se, der kommer min skærefil frem. Så kan jeg godt lide, at man lige trykker her på den her for at se udskriftsområdet. Det trykker lige på. Så kan jeg altså se, det vil være det område, at laseren skal køre. Og det ser rigtig log ud. Jeg går over her igen, deselekter den her, og så kan jeg sådan set trykke play. Her der skal jeg være opmærksom på, at der ikke opstår røg i kameraet, så jeg bliver stående, og I kan se, at det der sker nu, det er, at den graverer først, og når skæringen pågår, så er det vigtigt, at vi ikke ser røg rundt omkring spejlet, altså selve dysen. Hvis det sker, så skal jeg trykke her øjeblikkeligt. Nu skærer den, og det jeg kan se, det er, at der kommer et lille hvidt lys og ikke andet. Og det er lige præcis sådan, det skal være. Ingen røg, alt er godt.